svensk luksus. 23 millioner svenske kroner, alt inklusiv. En masse hydraulik, en masse teknik osv. Cirka 17 millioner danske kroner. Taget 7.000 arbejdsmandstimer at bygge. Der er to ord, så der er rigtig meget kontrol i vandet. Så det var en fornøjelse. Vi måtte dog lige ræbe Elvstrøm store sejl her, fordi det var altså, der kom lige nogle kraftige pus. Det er en relativt stor fugt, vi har på. Så, men der har hele tiden været kontrol på båden her. Jeg er ude her sammen med Axel fra Norsk Magasin og direktøren Magnus Rassi. Jeg har overnattet båden i nat. Det gik faktisk rigtig godt. Der var varme på hele natten og ja, masser af plads. Jeg vil tro, at der kan sagtens være i hvert fald 6 personer i den uden problemer. Og den får selvfølgelig i flere versioner, den her Hallberg-Rassy 50. Som der altså er solgt flere af. Og den er med svensk kulfibermast, Seldén kulfibermast og masser af lækker teak. En masse features, som jeg også vil se på de billeder, jeg viser. Ja, en herlig båd. And I don't know what to do.